Hej, mit navn er Rasmus. Jeg kommer fra Madkastellet. Jeg skal præsentere den julemenu, vi skal servere for jer. Den består af 3 serveringer nede ved bordene. En forret, en hovedret og en dessert. Det er god, håndlavet, klassisk julemad med nogle små twist. Første servering består af håndpillede grønlandske rejer, æggesalat og dild, 2 slags sild, en grødet fennikelsild med fennikelfrø og sprød fennikel, en hjemmebrændt karry rørt op med creme fraiche, æbler og syltet rødløg, og endelig en gravet laks med syltet havtorn og klassisk rævesauce. Til hovedret skal vi have 5 serveringer. Rosa kalv med sødbelholm sennep og bitre salater. Frikadeller med timian, dertil syltede agurker. Konfiteret and med tyttebær og klassisk brun sauce. Ribbensteg fra Grambogård gris, ekstra sprøde flæskesvær på toppen, æblerødkål og til sidst en salat med blåkornsost, syltet græskar, bagte rødbeder, nødder og grønkål. Til dessert skal vi have klassisk risalamande med en sauce lavet på syltede kirsebær, samt en petit four af ristede mandler og den dejligste nougat. Til sidst skal det selvfølgelig nævnes, at der bliver serveret brød til julefrokosten. Der er kernerugbrød, lyst brød, rørt fedt med salt samt smør. Alt har vi altså at gøre med en utrolig alsidig menu. Det helt centrale er det klassiske håndværk, hvor vi brænder vores egne krydderier til karryen, så vi ved, at det smager, som vi gerne vil have det. Vi sørger for, at der er rigeligt, blandt andet med ekstra svær til stegen. Der er moderne retter som grønkålsalat og den rosa kalv. Jeg er sikker på, at den her menu vil tilfredsstille de fleste, og jeg glæder mig til at se jer til julefrokost i Lokomotivværkstedet.